er spot on for mig. Men nu skal vi til gengæld møde en dansker, der er kæmpe fan af Star Wars. Han har brugt mere end 500.000 kroner på at lave en meget stor samling af Star Wars-ting. Faktisk har han så mange, at han på et tidspunkt har været nødt til at leje et helt lagerlokale for at få plads til det hele. Og for jer, der måske ikke er helt så meget inde i, hvem Luke Skywalker, prinsesse Leia eller Darth Vader er, så kig med her. Join the further adventures of Luke Skywalker, Han Solo, Princess Leia, Chewbacca, C-3PO and R2-D2, and Darth Vader. Hvad er det der for... Velkommen til, Jacob Hormel. Jeg er helt betaget af alt det her. Hvad er det der for en voksen mand til at være så betaget af Star Wars? Jamen, det er jo, for det første er det nogle fantastiske film, og der når ud globalt til alle kulturer og mennesker og alle aldre. Så det er nogen, der rammer bredt. Og der er et eller andet ved det univers, som åbenbart er fuldstændig betagende, især for dig. Og så meget, at du faktisk har brugt rigtig mange penge og plads på at samle alt det, der ligesom hører til. Og du har fortalt mig, at du har lige nu en samling på en værdi af 800.000 kroner. Der tænker jeg, det kunne du også sælge, og så købe et lidt hyggeligt parcelhus et eller andet sted. Ja, det har jeg allerede. Nå, det har du. Okay, du er også en heldig. Men altså, det første du fik, ikke, det var et lille rumskib tilbage i 1982. Hvordan sparer du sammen til det? Fordi nu er der jo kommet flere ting. Jamen, det var jo i 80'erne, og der fik man ikke så store gaver, når man havde fødselsdag. Så jeg sparede 500 kroner op, og så da mor og far var ude at handle, så gik jeg over i BR og købte sådan en stor Harrison Fords 1000-årsvalg til 500 kroner og kom gående med den. Og så blev jeg lidt skuffet, for der var ingen figurer i. Ej, da jeg så kom hjem og åbnede den, så det er måske det, der har gjort, at jeg har så mange figurer i dag. Ja, altså, og netop det, der har gjort, at du har en så stor samling. Hvad, du har jo også kone og børn. Hvad siger konen til, at du har brugt så mange penge på det her legetøj, som det jo er? Ja, det synes hun jo ikke er så sjovt. Så der halter ligestillingen lidt. Nå, okay, lige her på kvindernes kampdag, så kunne det godt være, hun hellere ville have en terrasse eller et eller andet til. Nå, men i april, der blev der afholdt årets ultimative event for Star Wars-fans. Det foregik i Californien. Omkring 40.000 fans fra hele verden var strømmet til Californien for at opleve det her. Og selvfølgelig var du også med, Jacob. Vi skal lige se, hvordan det gik. Det er fuldstændig vildt at være her til Star Wars Celebration for en Star Wars-fan som mig. Det er jo nærmest en overdosis. Der er så meget at se og så meget at opleve, at man kan ikke nå at se det hele. Det er det vildeste. Alle fans, de laver deres egne kostymer og laver dem i forskellige variationer. En Mandalorian Warrior eller Boba Fett, det er en fra Expanded Universe. Og her har vi en Jedi, der tager billede af to Ewokker. Det er bamserne, som overvinder det onde imperium med deres træspyd og sten. Og der har vi en pink R2-D2. Det her, det er de originale Star Wars-figurer fra 70'erne og 80'erne. Jeg har taget den her figur med, som jeg købte i 1984 for 34 kroner, og den er meget sjældent. Den udkom ikke i USA, så jeg vil undersøge, hvad man kan få for den herovre. It's a nice piece. It's a nice piece, definitely. Jamen, han tilbød $300, men det vil jeg nok ikke sælge den til, fordi den er ekstremt flot i kvaliteten. Ja, du endte altså med at beholde den her figur. Du går jo rundt med et stort smil. Kan du sådan med ord beskrive, hvor stort det var for dig at være med til det her? Jamen altså, når man er vokset op med... Altså, alle har jo et eller andet, de holder af, og jeg holder Star Wars, som mange millioner gør rundt omkring i verden. Det var ligesom juleaften hver time. En ny juleaften hver time, så det var helt ekstremt. Jeg så den nye forfilm, som er fortsættelsen af den film fra 1983. Så det er mange år at gå og vente på at se, hvad der sker med Harrison Ford og Luke og Leia. Og så fik man lov til at se den nye forfilm.
i selskab med 10 skuespillere og... Ej, det har været stort for en fan som dig. Og Kathleen Kennedy og... Ja, for du mødte jo også instruktøren af en af filmene, J.J. Abrams. Det er vel ikke sådan, man bare lige stødte ind i ham, eller hvordan foregik det møde? Nej, der skal man bruge kraften og være og på den gode side af kraften. Det er lidt mentaliteten eller religionen, der er lidt puttet ind. George Lucas, som har lavet Star Wars, filmen er så god, fordi at han har været så dygtig til at samle mytologi og religion og underholdning og kvalitet. Ja. Så det gør, at de er så gode. Og... Så den der special force, der er i Star Wars-filmen, den brugte du også, og så mødte du pludselig instruktøren. Ja. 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 Og ikke nok med det, så prøver du faktisk også at se, om du ikke kan få en rolle i en af de nye Star Wars-films. Det er meget fedt at have drømme, tænker jeg, men hvor tæt er du på det? Jamen, jeg var til casting audition i England til en af hovedrollerne faktisk i den film, der kommer til december, men der fik jeg ikke rollen. Og så har jeg været med i en anden film, der hedder The Danish Girl, og spillet sammen med Oscar-vinderen Eddie Redmayne, som vandt Oscar for bedste skuespiller. Og så fik jeg så talt to gange med Kathleen Kennedy, som har overtaget efter George Lucas og har været producer for alle Steven Spielbergs film, E.T. og alle de store. Så jeg bliver nødt til at sige, Jacob, det kan godt være, at vi sidder og smiler lidt, men det er måske den nye Harrison Ford, eller Fords søn, eller hvad vi nu skal sige, der kommer til at stå her. Jeg glæder mig til at se, hvordan det går der. Held og lykke med det, og tak fordi du kom. Og så lidt. En god dag. Ja, nogen er fan af Star Wars, som vi ser her. Andre er fan af det danske landshold, og netop nu er landsholdet samlet i Helsingør, og det er de for at forberede sig til de kommende kampe, som jo er mod Montenegro og Serbien. God aften Danmark har mødt spillerne for at finde ud af, hvad deres fans egentlig betyder for dem. Det betyder god stemning på stadion, og det er jo det, som vi alle sammen godt kan lide at få den der oplevelse der. Både på banen, men også uden for banen. Skaber stemning, og det er jo det, fodbold handler om. Hvis du har den der motivation, og den står på en knivspil, så nogle gange så kan det godt hjælpe, og du får får fans med, og du virkelig kan mærke, at de er der for dig. Jeg har haft enormt mange positive oplevelser med fans, som er der til træning, og som har fulgt os gennem lang tid, og som tænker, at det er jo... En ære. De er super, de er fantastiske, de støtter os, og de er kritiske, og de er dejlige, og de er varme, så vi er glade for de danske fans. Nu skal det så handle om nogle fyre, der har millioner af fans. For drengegruppen One Direction er vant til at optræde for skrigende teenagepiger fra hele verden. Og når man er stor fan af One Direction, så er man det, der hedder en Directioner. Og her på Aften Danmark har vi efterlyst to Directioners på vores Facebook. Og det har vi for at høre lidt om, hvad det er, der er så fantastisk ved det her drengeband. Og efter vi gjorde det, så er det simpelthen væltet ind med fans, der rigtig gerne vil komme herind og fortælle, hvorfor One Direction er så vigtig for lige netop dem. Vi har lavet en lodtrækning, og her er de to vindere. Velkommen til Nanna og Cecilie, og også velkommen til dig, Annemette. Tak fordi I ville komme. Lad os lige begynde med at se et billede af, hvordan der ser ud hjemme hos jer. Det er bare nogle af de ting, I har samlet af alt det, I har. Altså, hvis Jacob havde meget Star Wars, så har I virkelig meget One Direction. Hvordan har I fået anskaffet jer alle de her ting, Nanna? Jeg har fået til fødselsdag og sådan noget, og så køber jeg til koncerter, og sådan særlige sværdigheder. Så hver gang man har mulighed for ligesom at få nogle penge, så skal man ud og bruge det på One Direction. Annemette, du er ikke bare fan af One Direction. Du føler nærmest, det er dine venner. Ja. Hvordan er det? Det er den måde, de skriver sange på og synger. Selve det budskab, de kommer med i deres sange, det føler man ligesom om, de forstår, hvad man tænker. Og når man har været i fandommen så længe, så har man ligesom om, at man kunne forestille sig at være venner med dem. Gå rundt og snakke med dem og bare sådan hænge ud med dem. Og alle fansene, altså I kendte jo faktisk for eksempel ikke hinanden før, så føler man lidt, man er søskende, fordi man har det til fælles, eller hvordan? Det fandt vi faktisk ud af, at vi lige gjorde. Vi har lige fundet ud af, at vi har været venner på Snapchat i et par år. Nå, okay. Ja. Så, fordi I simpelthen også er fans? Ja, igennem sådan en gruppe på Facebook er vi blevet venner. Og Nanna, One Direction har faktisk også hjulpet dig i en svær tid, du har haft. Hvordan har de kunne hjælpe? Fordi det er jo ikke, fordi du ligesom kendte dem eller har mødt dem. Det er nok, når jeg har været ked af det eller sådan noget, så har jeg bare skulle høre en af deres sange, og så er jeg blevet glad igen eller sådan noget, eller se på nogle videoer med dem eller sådan noget i den stil. Så når man har det svært som teenager, så er det rart, og det ved jeg, du også kan mærke.
mine forældre de blev skilt her igen til i starten af året, og det blev jeg selvfølgelig ked af det over, men så hørte jeg lidt af One Direction's musik, og de har bare sådan, det er ikke kun teksten, men også den måde, det er skrevet på, og melodien, det gør en glad igen, sådan, for at løfte humøret lidt op. Hvis nu jeg for eksempel spurgte dig, hvem fra bandet kan du bedst lide, hvad vil du så sige? Som jeg sagde så, i mailen, så er det lidt som at spørge en mor om, at hun skal udpege sit yndlingsbarn, fordi... så er det virkelig svært, vil jeg sige. Ja, det er sådan... Det er lidt svært at forklare, men det er sådan, jeg føler. Men hvis jeg skulle vælge en, så skulle det nok være Niall. Okay. Ja. Du har aldrig været til koncert med dem. Du har været én gang. Hvornår skal I til koncert? For I skal jo faktisk til koncert med dem. Hvornår er det, det er? Det er her den 16. 16. juni, ja. Okay, og hvor er det, det foregår hen? Det er i Horsens. Ja, og det vil så være, du har prøvet det én gang før, det vil være første gang for dig. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg tænker, at den 16. der er der alligevel et stykke tid til. Hvad vil I sige, hvis I kunne komme til koncert med dem i morgen, for eksempel? Jeg tror ærligt talt ikke, at jeg vil kunne forstå det, før jeg står herinde. Nej, men jeg vil blive overlykkelig. Men altså, jeg vil spørge jer, om I har lyst til at kunne komme til koncert med dem allerede i morgen. Fordi nu skal I se, hvad jeg står med her. Der står jeg med jeres pas. Og jeres familie har hjulpet med at pakke to kufferter. Og de har sagt ja til at tage med jer til England, Wales, i morgen. I morgen tidlig flyver I, og så får I simpelthen lov til at, at have det fedt med One Direction. Ej, hvor vildt. Er det et ja, eller? Ja, helt klart. Jeg kan ikke se andet en rigtig god tur. Vil I ikke hilse dem? Jo. Jo. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre om det, fordi vi tager nemlig med jer, så vi lige kan se, hvordan det er gået. Ej, hvor vildt, tusind tak. Jeg kan skrige lige nu. Du må gerne skrige. Du er i Tivoli. Der er alligevel ikke andet end folk, der skriger. Tusind tak, fordi I kom begge to. I må hellere huske de her pas. Ja. Og så må I tage jeres tasker, og herude står familien klar. De har nemlig holdt på den her hemmelighed et stykke tid. Tak, fordi I kom. På mandag kan seerne så opleve, hvordan pigernes tur har været. Vi slutter med to glade teenagepiger. Hvor er det fantastisk. God grundlovsdag, god weekend og god aften, Danmark.